Velkommen til gymnasievejledning. Her på gymnasiet der er vi 3 gymnasievejledere. Mit navn er Karen. Jeg hedder Søren. Og jeg hedder Per. Hvis vi sådan kort skal prøve at beskrive, hvad vores funktion det er, så kan man sige, at vi bruger egentlig meget af vores tid på trivsel. Det kan være trivsel i forhold til den enkelte, men det er også trivsel på klasseniveau. Så er vi ude at vejlede om, når at elever skal vælge studieretninger og valgfag, så kommer vi ud både klassevis, men samtidig med tager vi en snak individuelt med alle elever, så man kan få den sidste tvivl væk, når man skal vælge de forskellige ting, man skal i løbet af sin gymnasietid. Vi bruger det meste af vores tid på individuelle samtaler med elever. Elever, som oplever små bump på vejen igennem deres gymnasieforløb. Det kan være alle mulige forskellige problematikker. Vi har også en række kurser, som vi kører for elever. Vi har eksamenskursus. Vi har kursus for elever, der har svært ved at sige noget. Vi kalder det Bryd lydmuren. Vi har også lektieværksted her på skolen, hvor man kan få hjælp til sine opgaver og afleveringer. Vi har læsevejledning, og vi har også ved mere komplicerede problematikker, har vi også en rigtig dygtig psykolog tilknyttet skolen. Hvorfor skal du overhovedet tage en STX? Jamen det skal du, fordi du med en STX bliver solidt fagligt rustet til fremtiden. Det er sådan, at tager man en STX, så møder man en lang række fag, det vil sige, at vi har bredden, men vi har også en faglig dybde, fordi vi på mange af vores fag når et højt teoretisk niveau. Derudover så giver STX også adgang til videregående uddannelser på alle niveauer og inden for alle videnskabsområder. Og det er nok også en af grundene til, at STX er en meget populær ungdomsuddannelse. Udover at du lærer en masse i gymnasiet, så er det også rigtig sjovt at gå i gymnasiet. Der er masser af aktiviteter efter skoletid, som er ligesom med til at styrke de sociale bånd og danne gode venskaber på kryds og tværs mellem køn og forskellige årgange. Man kan gå til frivillig idræt med fodbold og volley, og man kan gå til frivillig billedkunst, og man kan gå til frivillig musik, og der er blandt andet musicals og forskellige ting, hvor der er rigtig mange med, og hvor man har det sjovt sammen. Så sjovt, at eleverne faktisk bliver der i weekender samtidig og øver. Så har vi fester, og vi har fredagscaféer, som også er med til at gøre det lidt sjovere at gå på Hasseris Gymnasium. Når du går på grundforløbet her på Hasseris Gymnasium, så møder du en række fag. Du møder dansk, engelsk, matematik, samfundsfag. Så møder du også et kunstnerisk fag. Og her skal du faktisk foretage et valg, når du søger ind på gymnasiet. Her kan du vælge mellem dramatik, musik, mediefag eller billedkunst. Du har også idræt og fysik i grundforløbet. Du har også et andet fremmedsprog, og her skal du faktisk også foretage et valg, inden du søger ind. Her skal du nemlig beslutte dig for, om du vil have tysk, spansk eller fransk. Og til allersidst så møder du også noget, der hedder almen sprogforståelse, og du møder naturvidenskabeligt grundforløb. Her på Hasseris Gymnasium, der tilbyder vi 12 spændende studieretninger, som du kan vælge imellem. Når man kigger på sådan en studieretning, så vil der nogle steder stå A efter faget, og det betyder, at man har faget i alle 3 år, når det er på A-niveau. Og står der B, så er det B-niveau, og så har man faget i 2 år i gymnasiet. Når man kigger oversigten, så kan vi se, at vi har 4 studieretninger, som peger i retning af noget naturvidenskab, hvor der er særlig meget fokus på naturvidenskab. Så har vi 2 studieretninger, som har en hovedvægt på samfundsfag, 4 studieretninger inden for sprog, og så har vi til sidst 2 musiske studieretninger. Hvis du gerne vil høre lidt mere om de her studieretninger, så skal du gå ind på vores hjemmeside, hvor du kan se nogle studieretningsfilm, hvor vi har elever, som fortæller, hvordan det er at gå på sådan en studieretning, som de nu går på, og hvad de laver. Her på Hasseris Gymnasium er vi meget optaget af at tage godt imod vores nye 1. G-elever. Hvert år der søsætter vi et
hold tutorer, det er 2G-elever, som er nøje håndplukket til at stå klar første skoledag til at tage imod vores nye elever. Og her skal I møde 2 af dem. Jeg hedder Olivia, og jeg hedder Christina, og vi er tutorer her på Hasseris Gymnasium. Når man sådan starter på gymnasiet, så kan det være vildt overvældende, og man kan være skræmt og nervøs og spændt. Det var jeg i hvert fald, da jeg startede. Jeg vidste faktisk slet ikke, hvordan jeg skulle finde rundt. Men så træder man ind ad dørene, og så står der bare en masse fede tutorer, der er klar til at hjælpe en. Det er nemlig det, vi er her for. Vi er her for at ryste jer sammen, og for at være jeres allerførste gymnasieven. Og så er vi klar til at lave en masse sjove aktiviteter, og vi er klar til at svare på et hvert spørgsmål, som du måtte stå her. Og det er sådan, at i første uge plejer vi at være på Livø. Og selvom det ikke var muligt det år, så lavede vi i stedet en rigtig fed introdag her på skolen. Og det er jeg sikker på, at alle førstegærende husker tilbage på med et stort smil. Ja, og når der så er gået de her 3 måneder i grundforløbet, så står vi igen klar til at hjælpe jer med at komme ind i de nye studieretningsklasser. Ja, så vi håber i hvert fald, at vi ser jer næste år. Hej hej! Hej! Tak til Olivia og Christina, der har gjort en rigtig flot indsats sammen med de andre tutorer i løbet af året. Hvis du vælger at starte her på Hasseris Gymnasium, så kan du være helt sikker på, at du bliver taget lige så godt imod. Husk nu at gå ind på vores hjemmeside, hvor du kan søge oplysninger omkring studieretninger og IB og en hel masse andre ting. Vi håber, at vi ser dig efter sommerferien. Hej hej! Hej!